her, han lugter diesel af din. Skal ikke dreje den der Scania? Jo, jo. Jeg tror bare lige, ikke drejer den sidst nok. Åh, den drejer skarpt nok. Ja, ja. Jeg så, du havde grusgrav derovre, Thomas.
Så hvad så gjorde du for at du kunne til at virke? Ja, okay. Og med tog. Thomas ikke kunne tage asfalt med op. Ja, eller rode fjernbetjening. Ja. Det er sindssygt. Hvis han altså lige gik opkørselsværen op der. Jamen, det er helt jo. Derfor har jeg taget den med. Og med sidste år spørger man, om man kører med din bil. Kører med din bil? Hvad er din bil? Min sæde. Nice. På bakknakkerne er kommet af. Drill Thomas lidt. Ja, så kører jeg sådan lige meget. Det gør du bare. Civilbilen, det er livvagterne til Lars Løkke Rasmussen.